Hvad så, folkens, og velkommen tilbage til episode 24 af BLIC-karrieren. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad jeg skal starte videoen ud med, eller den her session ud med, faktisk. Så jeg tror bare, at... Jeg har faktisk noget. Lad mig lige vente to sekunder. I en af de sidste videoer, for at være helt præcis, episode 21, der fik jeg en pisse nice kommentar. Det er sådan virkelig sådan en kommentar, som jeg elsker bare at læse, og ja. Jeg har nok sat den op på skærmen sådan omkring lige nu, måske. Fra Thomas Pedersen, hvor han foreslår, hvad jeg gør med min 3-5-2-opstilling her. Fordi at, jeg sagde jo, at jeg ikke havde så meget erfaring med den, men det er det ikke engang. Der var den. Han gav mig nogle gode idéer, som bestemt kunne bruges, og... Så lå mig også selv lidt inspirere, fordi at han sagde, at to bucks på, ja, et forsvarsspil med tre forsvar, det var meget risikabelt. Altså nu har jeg jo Klostermann som højre bak herinde, og så Jung her som venstre bak. Så måske er meget risikabelt i en 3-5-2, eller bare med tre forsvarsspillere det hele taget. Så han gav mig forslaget til at sætte Ufof ned i forsvar i stedet for. Han sagde så, at jeg skulle sætte Klostermann ud, og så sætte Ufof hernede på hans plads i stedet for. Men fordi jeg meget godt kan lide Klostermann, og han har en god potentiale, og ja, jeg er bare meget godt kan lide Klostermann, fordi han er både hurtig og alt muligt, og fordi han også kan spille central forsvarsspiller, så vil jeg ham blive på den her plads her, for ja, jeg tror han passer perfekt på samme sted her, fordi han også kan spille central forsvarsspiller der. Fordi det er jo meget central forsvarsspiller, man oftest bruger i en opstilling med tre forsvarsspillere her. Så det jeg gør, det er, at jeg har faktisk tænkt mig at sætte Ufof ned i stedet for Jung. Og så sætter jeg Jung ud på bænken fra nu af. Fordi Jung, han er jo gammel efterhånden og sådan noget jo. Og ja, så er der jo nogle andre midtbanespillere, der får chancen jo, fordi vi har så mange af dem jo. Og ja... Der er blandt Kimmich og Kadira og Stoppelkamp jo. Men jeg ved ikke, hvem jeg sådan skal... Altså, det bliver nok meget svingende, hvem jeg bruger af de midtbanespillere der. Men altså, jeg tror jeg nok, jeg vil bruge Stoppelkamp mest, fordi det er jo ham, der er yngst. Og når jeg har selv aldrig, det er også rigtigt. Men det er jo Stoppelkamp, der er yngst. Og ham, der vist har bedst potentiale af dem alle sammen. Så jeg tror måske bare, vi sætter Stoppelkamp derind. Og så skal jeg nok også have Teilk ud. Fordi at... Ja, åbenlyst. Så sætter vi Kimmich ind også her, ja. Også fordi at vi satser jo på Ungdomsakademiet, så derfor er det jo nok klogest af os at sætte et Ungdomsakademispiller ind på midtbanen jo. Så får Hammer Mitchell i pladsen her, og Ufof får den der plads hernede, fordi han også kan spille central forsvarsspiller her, som vi skal se jo. Så jeg tror, han vil være meget god i den her position her. Det er i hvert fald værd at teste. Og igen selvfølgelig til Thomas Pedersen hans kommentar. Jeg elskede simpelthen at læse den, fordi at han kan komme med så meget input om serien her. Det viser jo bare, at han er fulgt med i serien. Det gør mig bare utrolig glad at se jo, fordi at... Så ved jeg jo, at der er nogen, der følger meget godt med og nyder serien og den slags. Så det er jeg rigtig glad for at læse en god kommentar, og han kommer med den slags input for jer. Så ja, hvis jeg kunne et års kommentar eller sådan noget, så havde det nok været den for, altså jeg blev så glad for at læse den. Nok mest af den tanke, at at han har sat så meget, ind i serien og det der, ja. Men nok om det jo. Jeg er beklaget, uanset hvad i hvert fald. Så vi prøver Ufof dernede på den plads der, så har vi Jung på bænken nu. Så har vi sådan i det hele taget bare en meget ung opstillingen lige nu, faktisk, undtagen Fraren, han er nok vist den ældste, tror jeg faktisk. Men hvis vi tager Fraren ud, og så sætter Villalba ind, så er det jo faktisk meget unge spillere, vi har. Så lad mig lige prøve hurtigt at tjekke, hvem der egentlig er ældst. Poulsen er i hvert fald 21, altså Fraren er 28, det springer vi lige over spillet. 21 er Poulsen, Bruno han er 22. 16, 21, 16, 24. Puh, jeg tror, det er vist Forsberg, som er den ældste så. Hvis det er, at vi sætter fra noget i stedet for Villalba. Men 24 år, det er heller ikke så gammel igen af den ældste på banen. Det er jo et meget fint gennemsnit, vi har lige her jo.
Så det er jeg meget glad for, at vi har så et ungt hold her. Det er også det, der er mening med ungdomsakademiet og sådan noget, jo. Jeg håber for snart, at vi får nogle flere ungdomsakademispillere, så der vi kan få måske hele holdet fyldt med ungdomsakademispillere, men ja, så vil det også være trist for mig at se stamspillere som Bruno Poulsen og Forsberg, Sabitz og Klostermann og syge derud, men ja, det er sådan, vi vil prøve at udvikle os i hvert fald. Det er ikke sikkert, at serien holder så længe, at hele holdet når vi udskiftet, men altså, vi kan jo næsten håbe på, at der kommer et stort bud på de spillere, som er ægte spillere lige nu, kan vi bare kalde dem, og så tjene mange penge på det til at kunne udvikle vores ungdomsakademi endnu mere. Så ja, jeg har ævlet nok for nu. Jeg synes bare, vi skal tage at komme videre. Så vi har en kamp igen mod Hannover 96, som vi lige slog ud af pokalen. Så jeg har ikke rigtig så meget lyst til at spille den kamp, hvis jeg skal være ærlig. Så jeg tror næsten bare, jeg simulerer den. Og truppen er sjov nok faktisk lidt træt. Så jeg tror næsten... Ej, jeg er så vant til at styre på PlayStation 4 lige nu. Jeg har faktisk spillet meget FIFA 15 på PlayStation 4 på det sidste. Der er jeg vant til, at jeg kan bruge D-padden til at rykke rundt herinde, men det kan jeg ikke. Her er jeg nødt til at bruge den anden styreting der i det. Ja, det ved jeg jo nok. Så jeg synes, vi sætter et dobbeltkamp ud. Og hvem skal vi høre til den? Det er sgu et godt spørgsmål. Jeg tror næsten, det skal være Zetlalem. Det er vi sammen, der er friske. Altså Kimik er selvfølgelig også meget frisk, men han har stadig lidt plaster på, så jeg vil ikke helt risikere at bruge ham endnu. Så vi sætter Zetlalem ind. Så hey, Jung, han er bare sikkert særlig gammel, what? Jeg troede, Jung var meget ældre end det her. Så er Jung engang den. Wow, jeg troede, Jung var noget med 27, 28, 29 år gammel. Han er kun 23, hvad sker der? Nå, jamen, vi sætter i hvert fald ham på holdet, fordi uforfærdet er træt. Og så simulerer vi den her kamp, og de har to skadede spillere, det er sgu trist at se. Altid trist, når en spiller bliver skadet. Nå, vi håber på det bedste her. Vi tæder dem i hvert fald en 3-0 eller sådan noget. Jeg kan ikke huske det, fordi det er så... Det var så tid siden, jeg optog den sidste kamp mod Hannover der. Men må det ikke, at vi måske er heldige at skaffe en lille sejr måske. En lille bitte sejr, kom nu. Bare en lille bitte sejr. Kom så. En lille bitte... sådan, Yusuf! Super Yusuf Olay, selvfølgelig var det ham. Ja, mand. Yusuf, han er bare så fantastisk, han er. Og kan afgøre kampen for os. Fantastisk. Endnu 3 point på tabellen. Og vi er på 4. pladsen nu. Det er endda nok til at komme i Champions League. Eller Champions Cup hedder det her i, men det er ret fantastisk. Og vi har en rapport på nogle... der er nogen, der er skadet til træning. Zetlalem er skadet i 3 måneder! Helvede! Kimik, han er lige kommet tilbage. Se, han er fuldkommen klar nu, han har taget sit plads deraf. Og så bliver Zetlalem skadet. Hvad sker der? Det er bare ikke fair, jeg er ikke. Så, vi sætter stoppelkamp ind på Zetlalems plads igen i hvert fald. Og så en med Ufof igen. På Jungs plads. Og så må vi tage Zetlalem ud. Og hvem skal vi så sætte ind i stedet for? Vi har ikke rigtig andre midtbanespillere. Overvej lidt Vulgimut, fordi at han har ventet længe på en debut snart, jo. Men igen, han er også i vildt dårlig. Ej, jeg ved det virkelig ikke. Ej, jeg tror bare, vi sætter Vulgimut ind. Hvorfor ikke? Så har vi 3 forsvarsspillere i truppen nu. Eller på bænken lige nu, det er ret utroligt, men ja. Det er sgu trist, når det er, at de bliver skadet til træning på den måde der. Nå, men vi har nogle talentspejdere på ordet den slags. Vi kan lige kigge på den her først, i hvert fald inden vi ser den månedlige rapport. Kvar Mensa! Top til 72, ellers tak. 76 på en Mikael Dubango, ellers tak. Uhuhu! Sende Udom! Op til 90, velkommen på holdet. I øjeblikket fyldes. Nej, så skal vi have smidt nogen ud. Og de alle sammen. Ej, prøv at se alle de gode tal, der er lige her. Der var en her, Jack Bessler herovre, hvis det ikke. Den bedste. Hey, vi kan da sgu da smide Henrik Nygaard på holdet, og så... Ja, det gør vi. Vi tager Henrik Nygaard på holdet nu. Fordi så har vi jo en midtbanespiller, og skal ikke leve med 3 forsvarsspillere i stedet for, jo. Så... Men kan jeg så beholde ham her? Der bliver vi ikke... Okay, jeg vil godt tage ham senere ind. Jeg har bare lige brug for, at han accepterer sin ungdomskontrakt der, så
der kunne Jelikam også hele tiden sige sig kamp til. Jeg synes, han gjorde det godt. Nå ja, han bad spilletid, det er rigtigt. Ja, og det fik han også. Så det er fint. Månen spiller, hvem blev det? Det blev Schweinsteiger. Bastian Schweinsteiger. Nå, vi fortsætter lidt. Afvist. En vigtig rolle. Så fint. Eller men, det var Ufof. Jeg troede, det var ungdomskontrakten der med Henrik Nygaard, som det... Eller var det Henrik Nygaard, han hed? Det kan jeg godt snart. Men han vil gerne være stjernespiller, så tror jeg. Fordi jeg tror, vi gav ham vigtige spillere sidste gang også. Ja, men så bliver han da stjernespiller, så pynt der. Hvis det er det, han vil have jo. Ufof har accepteret sin nye kontrakt, hvor han så bliver stjernespiller på holdet. Det kan aldrig ende godt, men altså, ja, det var det, han ville have, så det gav vi ham nu. Bare så kom France, og Henrik Nygaard har accepteret sin kontrakt, det er super. Så kan vi hente ham der, Udomen, på ungdomsholdet. Der var, nej, du er ikke den her, tilbage. Der var den. Det var Gørlitz, som lige har scoutet ham. Yes. Super. Så kan vi lige kigge på ungdomsspillerne her. Se, hvordan de går med dem. Starter lige fra de låste af. Tøl nemmer lige op til 94. Han bliver sindssyg om her. Åh, jeg glæder mig. Og Steve Clark, han skal nok også blive god. Og Lewis Walker også op til 94. Og han er også målmand. Det er... Og der endte op en TOT på op på i alt 56 til 70. Han bliver sindssyg om her. Det kan næsten være, at han går ind og erstatter Lasse Kjær, hvis det er, at han holder sig igennem majbortæringen om her. Det er næsten sikker på, hvilket er meget trist, fordi at vi er jo meget glade for vores danskere i målet, men hvis det er ham her, netop at blive bedre, så er det jo bare trist. Så må Lasse Kjær jo op af hans spil, jo, op af hans game. Og endnu en 94'er. Det er helt sindssygt. Brad Martin og endnu en 94'er Aaron Aarons. Jamen, jeg glæder mig helt sindssygt. Det er jo bare så fantastisk at se så mange gode ungdomsspillere herinde. Det er virkelig værd at udforme sig godt. Og så var der Senda Udume her. Ej, ja, og en Vakili Tufu op til 94. Jamen, åh, Silva, må du have Silva op til 94 også? Der er så mange 94'er, det er helt sindssygt. Og Liam Monacana op til 85. Så er det nok den dårligste indtil videre, så han kører nok... Det kan være, at han snart bliver fritstillet. Hvem ved? Jan Tierney op til 89, det er også fantastisk at se. Han bliver vist kantspiller, kan man sige. Han er i hvert fald også god acceleration og spurt og sådan noget, så... Det er nok også rart, at have sådan en spiller derude jo. Jack Besler, han skal nok også måske smide sig holdet, fordi at 82 er heller ikke særlig godt. 84 er heller ikke særlig godt, men ja, 86 det er også meget godt. Og 86 igen, og 88 til Ben Haglund. Og 90 til Andrew Randlam, altså. Vi har spillere på alle kanter nu, næsten undtaget forsvar. Jo, der er nogle forsvarsspillere her, faktisk nogle steder. Der var en her måske, Udurman er måske forsvarsspiller. Men man kan jo se, at han er bedst i acceleration og spurt og sådan noget, så han bliver nok kant. Eller ender med at blive wing eller kant eller sådan noget. Så er der også, jeg tror man måske gammel at blive forsvarsspiller. Det ville være jo fantastisk, hvis han kunne blive det. Han bliver vist ikke forsvarsspiller ham her. Jeg mener hvis vi kan vist gå ind og tilbyde hurtigt og så bare kigge og se. Nej, det kan man ikke se. Det kan man ellers på PlayStation 4, der kan man se, hvilken position det bliver, hvis man hurtigt tilbyder med en kontrakt her. Nå, det kan, okay, det kan man se, okay, det kan man se. Andrew Randall, han bliver venstre midtbanespiller. Super. Daniel Afolta, han bliver CDM. Dem har vi jo ikke nok af, jo. Jo, vi har. Gerald Coulson, hvad bliver du? Du bliver offensiv midtbanespiller, hold da helt op. Her har vi endnu en defensiv midtbanespiller. Dem har vi altså alt for mange af efterhånden. Der er også endnu en der. Hvad helvede mand, det kan være vi skal spille med en hel masse defensiv midtbanespillere efterhånden. Bruno vil vist gerne have mere i løn, siger han. Jamen altså, han scorede i en af de sidste par kampe jo, så vi er jo ved at have ham tilbage, så må det ikke vi lige kan ofre lidt på en kontrakt til ham. Min allerede, han får en hel del. Ja, 20.000, det vil være meget, men så har 45, mand. Er du sindssyg, Bruno? Du er da godt nok krævende. Det er min gang råd til, hvad sker der. Vi må lige justere lidt på budgettet, så. Hvis det er, vi kan det. Det kan vi vist ikke engang. Nej, Bruno, desværre. Vi har ikke råd til at give dem med i løn. Det må være det første, vi gør. Når der er, vi får nogle flere penge.
så må vi give ham mere løn. Der er jo snart tid til januar transfervinduet, så det kan være, at vi kan få solgt nogle spillere der jo. Men vi har i hvert fald en kamp mod Bayer Leverkusen 04 nu. Og de ser ikke ud til at være i en top 8 lige nu, faktisk. Nej, de er helt nede på 9. pladsen. Nå, de er helt dernede. Okay. Ja, de plejer jo altid at være spille meget godt og sådan noget, jo, så jeg synes, vi skal spille den her kamp med. Og truppen ser jo fuldkommen klar ud, jo. Jeg ved bare ikke, om man skal bruge Frane, eller om man skal bruge Villalba. De er jo begge to farlige lige her for tiden her, jo. Frane scorede 2 mål imod Stuttgart, jo. Og Villalba. Villalba er jo den unge her, og en også det bedste af ham af Frane, så vi sætter bare Villalba ind. Så har vi en meget ung trup lige nu. Jeg synes, det er så smart på BC4, når det er, at man skifter ud anføren ud, så vælger den selv, hvem der passer bedst lige bagefter. Men hvem skal vi så gøre til anføren nu? Altså, Forsberg er den ældste. Og lad os lige tage nogle kandidater her, hvem der burde kunne være anfører. Poulsen kunne være anfører, Bruno kunne være anfører, Forsberg kunne være anfører, Sabitzer og Klostermann kunne være anfører. Måske også Syle, men jeg er ikke lige sikker. Det bliver sgu Bruno. Han har vist været anfører før, så han får lov til at blive anfører igen. Yes, det er bare vi det, vi gør. Bayer 04, Leverkusen. Oh. Det eneste, jeg kan huske Bayer Leverkusen for, det er, at de fik kæmpe store tæsk af Barcelona. Og Messian scorede 4 eller 5 mål eller sådan noget mod dem. Jeg kan ikke engang huske det, men Barcelona til åben er begge kæmpe store, og jeg kan huske, at jeg så den kamp. Det var pisse fedt. Bella Larabi og Bender. Hey, de er også en Bender. Ligesom Dortmund har. Jeg tror bare ikke, det er den samme Bender. Nå, lad os lige kigge på nogle starterstillinger her, og tabel selvfølgelig. Vi er en top flot top 5. Meget flot, må jeg sige. Der Wolfscheid, ham kender jeg. Og Kiesling kender jeg selvfølgelig også. Kiesling, han er jo dødsensfarlig. Han scorede mod, det var også bare 0-4, eller bare Leverkusen, som Steffen spillede mod i sin ejerskarriere. Hvor han kom med sit velkendte, jo man, yes! Eller noget af den stil. Nå, vi går bare i gang i hvert fald, ikke engang snak, men nå. Boom! Ah, den skulle have været placeret lidt bedre, den der, tror jeg. Ho, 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 ho! Kiesling! Næ, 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 væk, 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 væk! Hua. De bliver presset lige nu. Ej, hallo! What the fuck, man? Giv ham dog kort for det der, det var da godt nok sindssygt, det der. Ej, det var tæt på, faktisk. Villalba fik næsten lige en chance her, men han kom ikke frem til afslutning. Det var sgu lidt en kedelig første halvleg uden mål, men Leverkusen presser, skulle man sige. Det har været udfordrende i hvert fald, og svært at kunne slippe igennem, men hey. Det kan være, at det løser sig i næste halvleg, jo. Åh, det er Julian Brandt! Julian Brandt var sgu da også på banen. Det havde jeg slet ikke bemærket. Ej, det var jeg ikke havde, den her. Nå, anden halvleg i hvert fald. Ja. Ej, jeg var så tæt på at komme ind og fælde den der Kiesling. Selvfølgelig var det Kiesling. Nej, din tøsdreng. Så laver du så en Ronaldo-fejring der. Hvad sker der? Ej, jeg var så tæt på. Du var... Var det Klostermann eller Syle, der var? Det var... Hvis Klostermann, der var så tæt på. Hvorfor glider han ikke den der takling der? Han skal jo ikke... Han skal jo ikke stampe benet ned i jorden. Han skal bare glide ind og tage den. Nå. 1-0 til Leverkusen i hvert fald. Oh, what? What? Jeg gjorde da ingenting!
Hvad sker der? Vi foretager lige et par udskiftninger her. Mitch og stop i kampen begge to. Jeg er træt, så vi skifter dem ud. Og så skifter vi Kadira og Kimmich ind. Åh nej. Åh, det er godt, Lasse Kjær. Du har styr på det. What? Hold nu op, der var der ingenting. Vi foretager lige sidste udskiftning her, og vi tager Poulsen ud og skifter Frani i stedet for. Nej. Det var dumt. Hvad har jeg gang i, folkens? Spørg mig. Hvad har jeg gang i? Jeg har lige bøvlet med at få sat min controller til opladning, og så skulle jeg lige skifte en spiller ud, og så er jeg bare helt off i den her kamp, og så laver jeg også et dumt fejl. Ja, hold kæft, hvor er det typisk. Så er den kamp tabt, er jeg ret sikker på. Nå, 2-0 til Leverkusen. What the fuck, hvordan kan der ikke være straffet der? Jeg bliver sgu da fældet godt og grundigt der. FIFA. Dommer. Prøv at se, jeg bliver sgu da fældet der. Hvad sker der? Eller er det bare mig, der er fuldkommen dum på reglerne? Hvad fuck sker der? Åh, det var den kamp. Ej, hvor bliver jeg frustreret her til sidst. For det første på mig selv, fordi jeg laver den dumme fejl der til 2-0. Og igen. Fordi dommeren ikke giver straffe der. Der burde sgu da være straffe der, fordi vi bliver fældet der, inden vi skyder. Men igen. Leverkusen er et godt hold jo. Og vi er kun lige oprykket. Vi kan ikke vinde dem alle sammen jo. Så, ja. Det var alt for denne omgang. Hvis du nød videoen, vil jeg sætte stor pris på et like. Og så ses vi i næste video. Vi ses!